Danny. Got it. Nå, invadet. Hurra. Ja, ikke? Se, jeg lyver, ikke? Når jeg siger noget. Kom her, din grønne røde satan. Det er ham den samme. I swear. Samme outfit, eller samme armor. Ja, løb du derned. Mens vi venter på, at der dukker en blå op. Lige nu? Jo, det tror jeg nok. Der er. Kommer der det fede svin. Fucking jøde. Der er en giant divine. Du fik ham. Det var nok så meget smart. Ej, totalt belag på det her. Jeg var lige ved at brokke mig der, jeg ikke ramte ham, men så ramte jeg ham alligevel. Det er japanerne altså ikke gode til. Det der med at lave online. Okay. Ej, jeg fik ham næsten backstab. I swear. Men altså, det er bare healing potion. Au! Jeg er på vej. Ja, det er det. Healing potion. Rulle. Au. Okay, så fik jeg med min firebomb. Han er meget så. Kom, den blå. Jo, han kom nu. Han blev blå. Det var godt nok sent, han kom, men... Fair nok, nu er vi to. Ja. Jeg ved ikke, jeg tror ikke, det dukker op her nu. Efterladet min blå ven. Ja, vi har gjort det før, jo. Ja. Nu døde min blå ven. Ja, der står noget nu. Der var du. Okay, så til det der spørgsmål, så er jeg, om jeg kan låne mit shield. Og lige somne dig ind. What makes a man? Is it the power in his hands? Is it his quest for glory? Kom on in, Phantom. Oh, han er dual wielding nu. Han... Han vil lege med mig, han. Ej, hvad er det for noget? Der døde jeg. Ej, jeg døde sgu ikke. Der døde jeg. Jeg har hoppet ud over. Fuck ham.